Alex, velkommen tilbage til Sky Factory 4. Siden sidst har jeg grindet en hel masse her. Jeg har lavet noget mere jord, udvidet platformen en lille smule, og så er jeg begyndt at sortere lidt i mine ting her. Jeg har lige craftet en af de her cobblestone cauldrons her. Det er bare 7 cobblestone i sådan et U. Og så skulle jeg prøve at så putte noget cobblestone i den for at se, fordi det plejer at tage lang tid at konvertere til, til lava. Men det ser ud som det sker øjeblikkeligt i den her modpack. Så hvis vi kigger her, så kan I se, at der er 750 ud af 1000. Jeg tror en mere. Men jeg ser øjeblikkeligt lava. Det var da helt vildt. Okay, det var jeg ikke klar over, man kunne gøre så hurtigt. Hvorfor bruger den ikke det der? Prøv lige at vente. Jeg skal lige se, hvad der sker, fordi det ser ikke ud, som om den bruger petrified acorns. Okay. Det kan være, den tager dem herovre fra. Det er nok derfor. Jeg tror, det er det, den gør. Ja, se, nu er der ikke flere tilbage derinde. Okay. Men nu har vi i hvert fald lidt cobblestone. Og nu har vi en lava-ting der. Lad os lige putte den der væk igen. Lad os prøve at se, hvad vi skal lave. Vi skal lave en seng. Det kan vi i hvert fald godt gøre. Fordi jeg har fået en masse string. Jeg har plantet og fældet en masse af de her træer. Bare så vi havde nogle ressourcer at bruge i det her afsnit. Så ikke med det, og så skal vi have noget træ, det har vi herovre. I kan se, jeg har en masse træ nu. Og så skal vi lave en seng. Sådan. Og vi kan bare stille den herovre. Sådan. Og så skulle right-click on a bed, det har jeg lige gjort. Okay, jeg skulle gøre det 3 gange en eller anden grund. Okay, sådan. Så skal vi skulle lave en ny sapling. Coal sapling. Coal. Og det skulle vi gøre. Det var noget med, at vi skulle lave en birch sapling. Og den laver vi ved, at vi skal have en sand sapling i en vandting. Lad os se, om jeg har en sand. Gravel, bone, clay, petrified. Det er måske den her over. Ja, okay. Lad os se, om det her det er nok. Det regner lidt. Oh, okay, sådan. Så fik vi en birch sapling, og hvad var det så, vi skulle gøre med den? Så skulle vi koge den. Okay, en med dig. Jeg tror, vi laver en mere, faktisk. Og jeg har dem på mig. Okay. Sådan. Så kan vi prøve at plante den og se, hvad det bliver til. Og så har vi kul. Hvad får vi ud af dem her? Box. 16 tons. Og det er bare et helt almindeligt. Okay, det var vist bare et helt almindeligt birchwood, det her. Det er måske meget godt. Vi får ikke nogen ressourcer fra det. Men okay, nu ved vi, hvordan det fungerer. Og dig, hvad får vi for dig? Vi får coal, flere saplings, coal egg og coal peas. Og så får vi nok det der coal resin. Lad os lige samle det der op. Hvad var det, den sagde, vi skulle gøre med det her? Using coal acorns and resin craft a piece of coal. Okay. Lad os prøve at se, om vi kan gøre det. Hvor er den hen? Her. Okay. Collateral damage, meget morsomt. Så skal vi tin amber use a tinker's complement melter. Tinker, complement, melter. Hvad hedder den så? Tink, melter. Melter. Det er porcelain, alt det her. Og så alt det her, det er seared stone. Jeg går ud fra, det er den her. Smaller version of the smelter place above a heater or seared tank to fuel. Okay, så skal vi også lave en heater. Hvordan ser den ud? Melter. Seared heater. Det er nok den der, vi skal lave så. Så den her, der skal vi bruge. Vi skal i gang med at lave seared bricks og glas. Okay, hvordan laver vi seared bricks i den her? Og vi skal lave grouts. Gravel, clay og okay. Og jeg tror nok, jeg har, så jeg kan lave gravel. Lad os lige putte det der
derop. Put dem her herover igen. Jeg ikke lige have rodet inventory. Det er svært nok i forvejen, alt det her. Uden at du vælter rundt i alle de her ting. Og når træerne så der, kan vi lige tage herud og putte derinde i. Så skulle vi lave... Vi skulle lave noget grout. Det vil sige, at vi skal bruge sand. Vi skal nok nøjes med at bruge dem herop. Okay, så sand. Og så skal vi have gravel. Det er det der. Så skal vi prøve at se, om vi kan lave noget sand. Sådan. Der. Og den tager dem derovre fra. Det var derfor, jeg samlede dem op. Okay, og så gravel. Her. Sådan. Og så skulle vi have clay. Det har jeg lavet noget af på et tidspunkt her. Og så skal vi have grout. Og det kan vi gøre sådan her. Der får vi 16. Får 48 af dem. Og så skal vi bare kåbe dem, og så får vi seared bricks. Det gør jeg. Boop. Kåb. Den er ikke helt færdig nu, men jeg tror lige, vi tager den her ned. Fordi jeg lavede lige en helt almindelig wooden pickaxe. Og vi fik vores ting tilbage, det var godt. Men der er en opgave heroppe. Der står, at vi skal lave lige her slab chest, har alle hørt om. Workbench slab, furnace slab og crafting station slab. Men lad os prøve at se. Jeg tror, man kunne gøre sådan her. Og så får vi to af de her furnace slabs. Okay. Så kan vi... er det smart. Så kan vi sætte det der til at koge. Og så skulle jeg nemlig bruge en mere til det der sand, jeg også kunne koge. Og så skulle vi have en... hvad er det? En crafting slab... Hvordan laver man den? Crafting slab og crafting station slab. Okay, så der skal vi bare bruge pinde. Okay. Det var da meget smart. Og så skal vi have en crafting station. Det er den der fra Tinker's gået fra. Ja. Sådan. Og hvad var så det? Så skulle vi have en... en chest slab. Hvad er en chest slab? Det er en almindelig chest bliver til 2 eller half slabs. Det bliver vi nødt til at prøve. Bare for at se, hvad det er. Hov, den her kom tilbage. Tak. Ritz. Kan vi have meget plads, der er i dem? Det var morsomt. Kan vi sætte... Jeg kan ikke sætte dem der. Der er lige så meget som almindeligt, men det er dobbelt så meget plads. Okay, det er da lidt cool. Men vi fik løst opgaven, godt nok. Crafting mud buckets. Nå, det var noget, det kan vi gøre senere, det der. Vi skal også lave en cobblestone generator. Okay, men lad os lige se, om vi ikke kan få lavet det her andet først. Vi skulle lave en tinker's heater. Den der. Først så skal vi have en melter, og så skal vi have en heater. Okay, og de der, de er færdige. Og vi har lidt glas nu, det er godt. Okay, så lad os se, om vi kan lave den der. En melter. Og en heater. Og der skal vi have en almindelig furnace. Havde jeg ikke noget, vi har der. Gå lige ud derindfra. Sådan. Roots. Næsten. Det var lige før, jeg var god. Okay, jeg har trolde, jeg har brugt de her små udgaver af... Above. Jeg tror lige, jeg har brugt de her små udgaver af... Hov, hvad laver jeg? Sådan. Boop. Så kan jeg smelte ting derinde. Hvad kan vi putte her i? Kan vi putte kul i, måske? Eller skal det være lava? Det ved jeg ikke. Hvad var det, vi skulle lave, sagde den? Vi skulle lave et eller andet. Tin amber, use ting, og så kom med... Melted into molten tin. Tin amber. Så vi skal starte med at lave en tin amber. Kan du vide, hvad det er for noget? Det her. Okay, gravel, bone og flint. Så... Gravel. Og bone. Der. Og så flint. Det har jeg hernede. Der. Prøv lige vent. Og det er coal resin. Jeg har det der. Det kan være, at bruge det i stedet for. Nå, lad os prøve at lave noget af det her amber her. Hvad det sådan er.
Hvad mangler jeg? Clay, og vi skal også bruge clay. Har vi noget af det? Det har vi der. Godt, jeg har lavet så meget. Sådan. Og så kan vi lave 16. Tin Man. Hvad var det for en af dem? Det var den der. Molten tin and pour it into a casting basin or cast. Kan vi smide det der ind i? Ja, det kan vi godt. Okay, så skal vi have en casting basin. Vi skal godt lave de rigtige. Okay. Sådan en der. Den skal stå foran, går ud fra. Det var lidt upraktisk, at jeg stillede det der. Det må vi flytte senere. Vi skal nok have en anden form for spout channel. Hvad hedder de der små, den der lille ting, man putter på? Hvad er det nu, den hedder? Den der. Faucet, det er rigtigt. Hvad laver jeg? Den er bare 3 i et V, ikke? Jo, det synes jeg nok, jeg kan huske. Og vi har ikke mere grout. Jeg må lave mere grout, og så må vi... ja, fordi så skal vi have en faucet, og så skal vi hælde ud derpå. Så må vi lige lave... jeg må lige lave noget mere grout, og så må vi lave en faucet. Så er jeg i gang med at få en masse af de her træer her til at vokse, så vi kan få nogle flere ressourcer. Fordi det tror jeg, vi får brug for et langt løb. Jeg havde allerede noget. Det var bare inde i crafting table her, så jeg havde faktisk stadigvæk en masse sert. Brick. Lad os prøve at se. Før vi har lavet den der lille faucet der, og så skal man, kan jeg hælde det ud over? Hvordan hælder jeg det ud? Er det ikke den her, jeg skal bruge? Melter. Man plejer bare at skulle klikke på den der, og så hælder den det der. Skal det der være guld? Man plejer at kunne bruge en brick. Tink. Cast. Jeg ser alle de her cast, de skal enten laves af molten gold eller aluminum brass. Og kan det ikke være, at vi kan lave en... Kan vi lave en cast ud af clay? Hvor er min ink? Hvad er der ikke nogen ingot cast? Der. Nej, den kan vi kun lave ud af guld eller det andet der. Hvordan gør vi så? Det må jeg lige finde ud af. Væk med dig. Der var en, der spurgte, hvordan jeg fælder alting på en gang. Hvis du går ind i Options, og så tager Controls, så skal du finde den her nede, der hedder Ore Excavation. Der. Og så skal du vælge en knap. Jeg har valgt Backslash. Det er den, der er oven over Tab og til venstre for et-tallet. Og så, når du holder den nede og miner, så kan den mine alting, der rører ved hinanden. Og hvis du har træer, der står sådan lidt fra hinanden, som dem der, så kan du bare placere planker imellem. Og så kan du vinde dem alle sammen på en gang, på den måde. Men pas på, at du ikke kommer til at mine den plade, du går rundt på her. Så i stedet for, at jeg skal fælde det her træ og det der træ, så kan jeg sætte nogle planker imellem. Og så mine dem der. Boop, og så tager den dem begge to. Så det vil jeg bare lige nævne. Hov. Molten tin. Jeg puttede saplingen i, og så højreklikkede jeg på den der, så det er rigtig nok, jeg skal bruge en faucet. Og nu har jeg så lavet en tin sapling. Lad os lige fjerne dem her, og dem. Jeg er sulten, jeg kan ikke. Du kan ikke vane mine, hvis du er sulten før et. Det er vigtigt. Så hvis du prøver at vane mine, når der sker noget, så er du nok sulten. Så kan du ikke, så kan du gøre noget, men lad os lige prøve at se, hvad det her, hvad den her tin sapling her det er for noget. Okay. Sådan der, det er godt nok, så tror jeg, de alle sammen er forbundet. Boop, sådan. Og så havde vi en tin sapling. Lad os se, hvad vi får ud af den. Oks, okay, jeg vil lige tømme lommerne først. Coal sapling, den smider vi herover. Sådan. Og så det her minikul her, vi får, det kan vi faktisk bruge herinde som fuel, det smelter en ting, hvor den almindelige kul, smelter 8. Så det er meget cool, man kan bruge det på den måde. Coal acorn, og så resin, det har vi deroppe. Sådan. Godt, lad os så se, hvad vi får, når vi miner det her. Vi fik tin saplinger og acorn, og så får vi nok resin fra den her. Okay. Og hvad kan vi bruge det til?
Så kan vi lave silver, tin amber, petrified resin, lead. Okay, vi har ikke lead endnu. Jeg går ud fra, at det er den hernede. Tin amber. Hvor røg den hen? Jeg tror, den røg herover i, fordi jeg havde nogle af dem i forvejen. Hvor mange er der herinde i? Der er plads til lidt mere. Hvordan får det så ud der? Obtain iron by crafting iron amber. Okay, det er ikke sikkert, at vi kan lave en mold, før vi kommer over til gold, faktisk. For det ser ud som om, vi skal bruge det hele igennem de her saplings. Det giver nok meget god mening. En cobblestone generator, der skal vi have en spand med vand, men det har vi ikke. Det er jo noget med, at vi kan lave sådan en crushing top. Crush top. Der. Og så skal vi lige lave nogle half slabs først. Roots. Sådan. Og så kunne jeg vist nok putte saplings i den, hvis jeg læste rigtigt. Hvor er mine saplings? Prøv at bruge gravel. Og så hop. Okay. Den er langsom. Den her, hvor du kan scrolle på musehjulet for at flytte noget. Den er meget rar at have, men det er ikke altid, den er hurtig. Lad os prøve at se, om vi kan få en spand vand med det her. Det var selvfølgelig ikke nok, jeg ved ikke, hvad jeg tænkte på. Jeg skal have 10 for at lave en spand. Okay. Så kan vi forhåbentlig samle det op med den her joink. Så får vi en spand vand. Og her kan vi så få en spand lava. Det her, det er klæspande, lavet af ler. Og de kan kun bruges til kolde ting. Når jeg nu bruger dem til lava, så når jeg hælder lavaen ud eller crafter det, så dør spanden. Cobblestone generator. Der skal vi have... her. Boop. Okay. Og den kan vi så bare sætte et eller andet sted. Den kan vi altid flytte. Er det noget med, at den skal have en kiste eller en drawer? Det kan være, at vi skal prøve at lave en drawer. Er der ikke drawers med? Der er ikke drawers med. Okay, jamen så må vi prøve at lave en kiste. Se, den, jeg fik kun min spand, hvor der havde været vand i tilbage. Sådan, hvis du bruger wood logs her, så får du 4 ad gangen. Hvis kan jeg så sætte den ovenpå? Ah, okay. Fedt nok. Så står den bare og begynder at generere og sætter cobblestone derop. Craft and create a cobblestone generator and fill all the slots of a vanilla chest. Okay. Det kommer til at have et stykke tid, fordi nu skal den stå og gøre sine ting her et stykke tid. Så det næste, vi skulle gøre, det var iron amber. Hvordan gør vi det? Her. Coal, sand, gravel og clay. Okay. Coal, sand. Hvad var det? Det var gravel, og så skal vi også have clay. Der. Lad os se, om vi kan lave... Lad os bare lave en. Okay. Amber, det har vi gjort. Og tænde en iron ingot. Pour molten iron over an acacia sapling to make an iron sapling. Lapis. Molten iron over an acacia sapling. Hvorfor kan den ikke komme derind? Er det fordi det der, det er derinde? Hvordan får vi det her ud? Jeg har ikke nogen, jeg kan ikke lave en cast på nogen måde. Hvis jeg slår cast op, det så I tidligere, så kan jeg kun lave... Vi kan prøve at lave et casting basin, og så se om vi kan lave en blok af gangen. Se om vi kan gøre det. Så skal vi bare gøre det i blokform hele tiden dog. Nu kan vi også snart begynde at lave stone tools. Er der nok til en... Var der nok til en blok? Ja, det er så. Okay. Så kan jeg i hvert fald få tin på den her måde. Så kan jeg lave en iron block, og så skille den ad, for håber jeg. Og så skal den lige køle ned. Boop. Og så kan vi få... Ja, se, så kan vi få tin på den måde. Vi kan gøre det samme med iron. Hvor mange er der herinde nu?
Der er to, så vi skal have 6-7 derind. Okay. Ja, det tror vi får for mange. Nå, pyt med det. Jeg fortsætter med at... Hvad lavede vi nu? Lavede vi ikke nogle... Jo, tin saplings. Ja, nye saplings. Når du smider en de her amber ind i her for at smelte, så får du to herover. Så for at komme op på 9 præcis, eller er det 10 vi skal bruge? Er det ikke det 9 vi skal bruge, håber jeg? Så har jeg puttet en ingot ind i i stedet for, og så se om det fungerer. Fordi ellers så vil der hele tiden være noget tilbage derinde i. Og jeg tror, fordi det her det er det lille det lille melter, det, i stedet for det store tinkers ting, så tror jeg ikke, at vi kan have to forskellige slags herinde i. Så det tror jeg derfor, jeg ikke kunne putte jern. Hvorfor kan jeg ikke iron amber smelte? Nå, jeg skal bare smelte den. Okay. Jeg tror den skulle ind i det der. Det kan være, det ikke er varmt nok, det der måske. Åh. Det er ikke kloge, vi bliver. Okay. Så fik vi en iron ingot. Det var den der nede. Craft an iron bucket. Det kan vi gøre senere. Acacia sapling. Hvordan får vi en acacia sapling? Der skal vi... En apple sapling. I vand. Hvordan får vi en apple sapling? Skal vi lave et bonsai... Apple sapling. Det kan da ikke være rigtigt, det her. Apple. Oh, nu regner det. Det er godt. Så hvis jeg laver et bonsai-ting, så får jeg en akasesætning. Nej, vent. Hvordan får jeg det her? Apple-sætning. Nu laver en apple. Apple-sætning. Der må da være en anden måde. Hvordan får jeg fat i den? Hov, hvad stod der? Made when planting apple seeds. Apple seeds. Hvordan får jeg fat i apple seeds? Det gør jeg ved at knuse æbler i crushing top. Hvordan får jeg æbler? Det får jeg fra... en oak sapling. Hvordan får jeg fat i en oak sapling? En dirt sapling i vand for oak? Okay. Der var langt derom. Dirt sapling. Okay. Aha. Så er der chance for at få æbler, og så kan vi gøre alt det der stod, vi skulle gøre. Okay. Ej. Og jeg troede, det stoppede. Okay, jeg arbejder lidt videre, så jeg kan få nogle æbler og nogle apple saplings og alt det der. Hvordan går det herovre? Dejligt. Når jeg putter det her iron amber herind, så siger den herovre, not enough heat to melt this item. Og jeg havde jo det her charcoal til at være herinde i. Burn time matter. Okay, jeg ved ikke, om det måske, hvis vi nu tager noget af det her. Hov, der er kommet vand i den der, det er ikke så godt. Jamen, det gør ikke noget, vi kan tage det ud. Jeg har lavet en infinite water source herovre. Lad os se, om jeg kan putte lava ind i den her. Om det så bliver temperature 1300, står der nu. Kan jeg så gøre det nu? Jeg ved ikke, om det er fordi... det er fordi, der er stadigvæk lidt tilbage af det andet. Jeg tror ikke, jeg har mere af det at smelte. Hvad skal vi prøve at smelte? Kan vi smelte sten, måske? Can't be molten. Okay. Hvad kan vi ellers prøve? Skal vi smelte? Hvad vi skal smelte noget tin ned igen? Indtil der ikke er mere herinde. Simpelthen bruger det sidste. Så er der 0 sekunder. Fint. Lad os så prøve at se, hvis vi putter den der ind i kasser. 400-200 sekunder. Heater. 200 centigrade. Jeg ved ikke, hvad vi så skal gøre. Har den tør? Ja, nu er den et spanden. Der står, at vi skal smelte. Det kan være, at vi skal lave det andet smeltery. Det større smeltery. Det her.
hvor vi laver det store, som vi plejer at lave. Fordi jeg kan ikke rigtig komme ved længere, før jeg har gjort det, fordi jeg skal hælde flydende jern. Så hvis vi nu tager molten amber, eller molten iron. Jeg ser der, prøv at se hvilket melter, den siger godt nok, vi kan gøre det herinde. 234, og jeg kan bruge lava. Men det er så iron ore. Fluid extractor. Nå. Der står, at vi kan gøre det i et smeltery her, det ved vi godt. Der kan vi bruge lava. Men hvorfor siger den, at jeg kan lave det her af, hvis ikke den vil acceptere det? Er det den her, den kan smelte måske? Det kan være, den kan smelte den der. Nej, det kan den heller ikke, fordi den siger, at der kun er 200 grader derinde. Så det er ikke nok varme. Så jeg skal grind og lave en masse mere af dem her, seared bricks. Og så må vi kigge på det næste gang, fordi det vil være tid til at slutte. Sådan, jeg lavede mig en stenøkse her, så det går hurtigere nok end den anden der. Men ja, der er også en masse at holde styr på hele tiden. Se, vi har også fået noget af nogle ting i dag. Den kan vi snart lave, den har vi lavet. Og så skal vi gøre det her molten iron over acacia sapling. Og acacia sapling, det var det her med æblet. Det var noget med, at jeg skulle lave det om til seeds i... Jeg skulle trampe på den i crushing top. Har vi et tomt crushing top? Ja, det har vi her. Så hvis vi tager et æble, lad os prøve at tage et af gangen. Der. Apple seed. Lad os lige fjerne de andre her. Sådan. Og så ser vi det her. Apple seed. Tror du, vi kan bruge bone meal på det måske? Kan vi det? Så bliver det til en apple sapling. Kan vi så få det til at vokse op til at blive et... Det er apple leaves. Okay. Men vi skulle have den der sapling. Kan vi få det ved at gøre sådan her? Hvad fik vi der? Der fik vi en apple sapling. Okay, det må jeg gøre nogle gange, så det skulle vi bruge til den her quest her. Acacia sapling, og det fik vi fra en apple sapling, og så videre, og så videre. Og lapis sapling, blue slime, lead, silver, diamond og gold sapling. Okay, og der er også bacon sapling. Hvordan laver man den? Og en donut sapling. Bacon sapling, det her lyder jeg godt, hvis det fandtes i virkeligheden. Bacon acorn. Sugar, det har vi ikke endnu. Jungle sapling kan vi skaffe, men bacon acorn, det kan vi kun få fra det her. Og der skal vi have apple sapling, det har vi. Bacon, det får vi fra... casting. Liquid bacon. What? Okay, så skal vi først have nogle... passive dyr til at spawne. Hvordan får vi grass? Er der grass seeds? En cow seeds? Okay. Grass seed. Strawberry seed. Der må være grass, som vi kan få... Hvordan får vi ellers græs til at spawne? Polar bear. Spider skeleton slime. Blaze enderman. Hold op. Skeleton blitz. Det kan være, jeg har kørt hen over den. Onion. Corn, pepper, rice. Der er det der grass. Hvad står der? Brick for... Ja, food seeds. Ja. Jeg ved ikke, hvordan vi får græs. Fordi hvis jeg nu for eksempel vil have passive mobs til at spawne her, så skal der være græs. De spawner ikke på dirt. De spawner kun på græs. Jeg kan ikke... prøv at se her. Den der sapling der, den vil ikke lade mig trykke. Den vil kun vokse af sig selv, eller ved hjælp bone meal gå ud fra. Ja, får vi mere end en den her gang? Nu fik vi to, godt nok. Ja, jeg vil stoppe, så må vi kigge på nogle af de her ting næste gang. Jeg vil grind lidt videre. Få lavet måske nogle af de andre saplings. I hvert fald komme videre og få lavet et ordentligt smeltery. Så vi kan smelte tingene.
og så simpelthen ikke finde ud af, hvordan jeg laver en cast. Hvis I ved noget, så skriv det gerne nede i kommentarerne. Det vil hjælpe rigtig meget. Og så mange tak, fordi du så med, og tak for den varme velkomst her i en ny serie. Vi ses næste gang. Pas på dig selv. Hej hej.